Stormbroen Nationalmuseet den 1. april 2019, der kører kl. 6 kører line 9 mod Glostrup station. Klokken 6:01 kører line 37 mod Nordhavn station videre Glørmarksvej. Klokken 6:02 kører line 2A mod Lergravspang station. Klokken 6:06 kører linjen 9A mod Raftøen. Klokken 6:06 kører linjen 2A mod Tingbjerg Gavhusvej. Klokken 6:06 kører linjen 1A mod Hellerup Station. Klokken 6:06 kører linjen 1A mod Hvidovre Hospital. Klokken 6:07 kører linjen 14 imod Østerbro Rødparken. Klokken 6:11 kører linjen 2A mod Kastrup station. Nej, klokken 6:11, ja. Klokken 6:11 kører linjen 2A mod Kastrup station. Klokken 6:12 kører linjen 26 mod Valby Ålholm Plads. Klokken 6:16 kører linjen 1A mod Avedøre Station. Klokken 6:17 kører linjen 37 mod Ammerværket. Klokken 6:21 kører linjen 1A mod Klampenborg Station. Klokken 6:30 kører linjen 26 mod færgeterminal Sønder Frihavn. Klokken 6:51 kører linjen 26 mod Langeline. Klokken 10:22 kører linje 37 mod Ammerværket videre Glørmarksvej. Klokken 14:19 kører linje 37 mod Nordhavn station videre Raffinaderevej. Klokken 19:35 kører linjen 9A mod Rødovre Centrum. Klokken 22:34 kører linjen 9A mod Operan Holmen. Klokken 23:16 kører linjen 9A mod Vandløse Ålekistervej.